Vi vil gerne anbefale et nummer, en sang med en, der hedder Oko Ebongo, en sang, der hedder IRO, og det er ligesom en vildt, virkelig, virkelig flot musikvideo. Han er sådan en høj, meget mørk, flot mand, som går rundt i det her jakkesæt og er alle mulige virkelig flotte steder, og han synger engelsk, altså han synger på engelsk, men det er på en sådan lidt speciel måde, kan man sige, som er til tider svært at forstå, og dermed, når det sådan bliver svært at forstå, hvad han egentlig synger, oven i de her syrede steder, han går, og sammen med sådan produktionen, som er sådan også rimelig edgy, det gør, at det bliver sådan mere et stykke, et kunstværk, fordi det ikke er sådan konkret. Man kan ikke helt forstå, hvad han siger. Han går de her syrede steder, og musikken er egentlig bare helt vildt god. Så det er sådan en fed video, god musik. Tjek det ud. Det skal man tjekke ud. Ja.